dag. I Danmark er vi demokratisk dogne, er det ikke fair at sige? Vi har haft demokrati så lang tid, og vi har det så godt, så vi kunne fandme aldrig finde på at lette røven fra sofaen og komme ud og demonstrere selv imod den største uretfærdighed. Det kunne lige nøjagtigt lade sig gøre til de der OK18 forhandlinger, men det var fordi fagforeningen de arrangerede nogle varme busser, man kunne sidde i på vej derhen, og der var sandwiches og kaffe og øvrigt, fordi det man demonstrerede for, det var at man selv kunne få mere i løn. De samme mennesker, de ville aldrig gå på gaden for nogen andre mennesker end dem selv. Men derfor tror jeg også, at mange voksne har kigget på i sådan en blanding af afmagt og frustration, da 15.000 danske unge sluttede sig til det svenske klimakampsikon Greta Thunbergs koncept Friday for Future og gik ud og strækkede for klimaet. Det var fuldstændig verdensomspændende. De strækkede sammen med unge i 1325 forskellige byer i verden. Det var kæmpestort. Og hvilken reaktion blev de så mødt med fra Folketingets formand? De råder. Ej, men seriøst, mand. Nu har unge mennesker i 100 år skulle høre på, at unge mennesker interesserer sig ikke for deres samfund. De gider slet ikke gå op i politik. Så går de faktisk ud og går op i, at Danmark overholder de forpligtelser, vi selv har skrevet under på i Paris-aftalen, og faktisk går ud og demonstrerer for noget andet end dem selv. Og så skal de kræfte dem på, ej, de larmer faktisk lidt. De råderne, de demonstrerer. Hold lige op. Måske kan jeg identificere mig så meget med det, fordi det er nøjagtigt den samme retorik, de voksne bruger på stand-up-komikere altid. Jamen stand-up, det er bare så plat og handler kun om pik og patter. Så begynder man at snakke om politik og samfund. Hvorfor blander komikere sig i politik? Det skaber politikere. Kan ikke kun lave vildheder, der roser os hele tiden? For det er jo vigtigt, at alle de unge derude demonstrerer, I lige forstår, at de demonstrerede i 60'erne, ikke også? Der var det helt stille og roligt. Nej, det var ordnet forhold. Politiet var slet ikke nødt til at komme og rydde hele lortet med heste, hver gang Beatles de spillede. Og da man demonstrerede i 80'erne, hej, det var decideret hyggeligt. Det var slet ikke noget med bål og barrikader på Dronning Louises Bro. Det var en grill. Det var en grill. Prøv, det er sgu da meningen med en demonstration, mand. Det skal da larme og svine og rode og råbe op og skabe opmærksomhed for helvede. Da man demonstrerede i 60'erne, der var det for at få lov til at bolle med, hvem man havde lyst til at gå uden BH, og i 80'erne var det endnu mere egoistisk. Der var det, fordi besætterne bare gerne ville bo de fede steder, uden at betale for det. Og nu går unge så ud og demonstrerer for hele fucking klodens fremtid. Ej, stemme lige. Rasmus Jarlovs spindoktor gik kraftedeme ud på Twitter og skrev, hvad må det koster på klimaregnskabet at rydde op efter klimademonstrationen? Ja, hvad med ikke noget? Altså, er du dum eller hvad? Altså, medmindre de har tænkt sig at rense de der sten, der var blevet malet på inden foran på Christiansborg med en fucking flammekaster, der kørte på råolie, så koster det ingen fucking ting i klimaregnskabet at gå ud med en spand og vaske af. Men jeg kan ikke... Det er simpelthen så dumt. Altså, det er alt, hvad der er galt med politisk diskussion i én sætning. Det er sådan bevidst fordummende og bevidst fordrejende. Det er så retarderet, Anders Hemmingsen ikke engang havde skilt det, mand. Okay, nu siger jeg bare lige noget. Jeg sætter bare lige en idé derude, ikke? Altså, Pia Kærsgaard kan ikke overskue, at der bliver rodet til en demonstration. Gita Nørby går amok, når der er en lidt for stor mikrofon. Pia Kærsgaard kan ikke overskue, at der er en baby inde i folketingssalen. Kan vi snart snakke om det? Altså, alder. Altså, det alder er en gennemgående ting her. Og jeg kan jo godt mærke, at alle jer progressive 50-årige, der sidder og kigger med, I er allerede helt op på tæerne, ikke? Hvad siger du? Hvad siger du? Skal jeg slappe dig med min armdel eller hvad? Men prøv at ro på. Vi kan jo ikke forvente, at folk kan følge med for helvede. Verden har ændret sig så sindssygt meget på bare de sidste 50 år. Vi kan jo ikke forvente, at den gamle 70-årige dame, der styrer Folketinget, hun kan finde ud af at bruge Twitter jo. Vi kan jo ikke forvente, at de der 50-60-70-årige mennesker, der har levet hele deres liv på røde bøffer og neon, bare smider hele deres verdensbillede over bord. Og jeg ved godt, der er nogen af jer, der kan, og det er fucking awesome. Jeg håber, jeg bliver som jer, når jeg bliver gammel. Men altså, lige nu er det jo bare folk, der bare har drukket rødvin fucking hver aften hele deres liv, fløjet rundt om jordkloden 8 gange om dagen og bare spist mørbrødbøffer 3 gange om dagen de sidste 40 år, der sidder og kigger på de unge og siger, kan vi lige moderere os lidt? Og faktisk er det mest filosofisk stenede, at det jo i store træk er den samme generation, som har skabt det videnssamfund, vi lever i nu. Det er jo den generation, der har knoklet røven ud af bukserne, betalt masser af penge i skat, for at vi kunne sætte fokus på viden, uddannelse og forskning. Det er de samme mennesker. Og de forskere, der så kom ud som resultat af deres menneskers arbejde, kommer så ud og siger, nu tror jeg kræfter mig lige, vi er nødt til at tænke på, hvordan vi styrer vores forbrug, for ellers går det her fuldstændig galt. Og så de samme mennesker bare, så tror jeg lige, vi sparer på det uddannelse der. Det er der noget pjat, var 2% om året, indtil I holder op med at snakke sådan der. Jeg tror, vi er nødt til at lave aldersdifferentieret politik. Sorry, jeg tror, vi er nødt til det nu. Altså, du ved, hvis du er over 50 år, så må du ind i Folketinget ikke stemme om noget, der har noget med klima at gøre. Bum, færdig. Din holdning, den er irrelevant. Jeg er ked af det. Og så til gengæld, hvis du er under 50, så må du ikke stemme om noget med plejehjem og sutsko og sådan noget. Det er der en meget fair løsning.
Man tænker jo ikke over det, men unge mennesker er jo en minoritet jo. Altså de der efterkrigstidsgenerationer der, hvor der bare var fucking mange børn, fordi alle de bare bollede helt dem op, fordi vi slap af med nazisterne. Ikke? Yay, nazisterne er væk, så skal der bolles. Du er heller ikke nazist. Ej, hvor fedt. Du er heller ikke. Ej, hvor grineren ikke nazistiske patter. De er jo kæmpe store, de der generationer. Det er jo dem, der er de gamle nu. Og alle generationer sidenhen er bare blevet mindre og mindre og mindre. Så der er bare blevet flere og flere ældre mennesker, og det er et kæmpe problem nu. Og hvis bare vi snakker lavt nok, så kan de ikke høre, at vi laver en plan imod dem. Vi er jo vant til at snakke om det i forbindelse med økonomi. Det der med, at der bliver færre og færre på arbejdsmarkedet til at betale skat. Og flere og flere ældre, der er på pension. Det er accepteret, men vi snakker aldrig om, hvor stort et demokratisk problem det jo bliver. Fordi de politiske partier, de laver fokusgruppeundersøgelser og meningsmålingspolitik, der bare cater til et flertal. Og der er flest fucking ældre mennesker, så det kommer bare til at køre fuldstændig deres spor jo. Hvorfor tror I, at de er ligeglade med den der klimademonstration? Det er da fordi halvdelen af dem kan ikke stemme, og den anden halvdel, de er slet ikke nok til at flytte nogen mandater. Ved I, hvem der er nok af? Sådan en hvide 50-årige pølseædende dieselspilkørende husejermand. Dem er der fucking nok af til at flytte mandater. Snak til dem for helvede. Jeg laver ikke sjov. Politikken vil i højere og højere grad blive målrettet ældre mennesker. Trust me. Politik kommer til at følge samme udvikling som på tv. Du ved, TV2 Zulu og DR3, som er de yngste tv-kanaler, de har en gennemsnitsalder på seeren på hvad, sådan noget, 3-44 fucking år gammel. Du ved, gennemsnitsseren på DR1 og TV2 er langt op i 50'erne. Hvorfor tror I, det er så kedeligt, det der er i fjernsynet? Det er fordi, de laver det til dem, der fucking ser på det. Og det er det samme, der er ved at ske med politik. Nu ignorerer de klimaet, fordi det går deres vælger jo ikke op i. Who gives a shit, ikke? Så kommer Morten Messerschmidt ud og siger, at man skal sige herre og fru til læreren i skolen. Du kan godt se det, ikke? Det fortsætter bare ned ad den vej der. Lige om lidt, så er der nationale krav omkring, at man må ikke spille høj musik efter kl. 22. Og så bliver småkager momsfritaget, og inden vi får set os om, så er Peter Belli fucking kulturminister, mand. Så til alle jer unge, der var ude at demonstrere. Fyr den fucking af, mand. Altså, I skal trænge igennem et meget større dyng af gammel kød, end tidligere generationer skulle. I skal fyre en fucking af, det skal være en vildere, og vi skal nok rydde op efter os selv. Det er alt for pænt, det der. Prøv lige i gang med at ødelægge den planet, I skal bo på, fordi de ikke gider rydde op efter sig selv. Kom nu, mand. Vildere klovn, fyr den fucking af. Mal på sten og bygninger og huse og spær byen af. Og hvis der er en politiker, der tager imod, så mal på fucking ham, mand. Kan jeg have en rigtig god uge og bevare min bare røv? Jeg synes, at ham Sjødt der, han smider mange tal af sted nogle gange. Hvor finder han egentlig dem henne? Jamen, han finder dem faktisk normalt i den helt almindelige nyhedsstrøm. Der er så nogle steder, der er bedre til det end andre, og jeg har en tendens til at suge tilbage til Zetland, som tit har nogle ret datatunge artikler. De er vildt gode til at forklare nogle simple ting. Meget af lige det, jeg gør her, bare uden alle de helt useriøse vittigheder. Sjødtministeriet lever af dine donationer. På tier.dk kan du oprette et donationsabonnement, hvor du giver lige præcis det beløb, du har lyst til. Og så kan vi lave flere interviews på Nørrebro Teater, flere taler, sende Sofie Flygt mere på gaden. Og hvis ikke du gør det, så er du en pekansjoes.